Så alle sammen, velkommen til min nye video her. Vi skal ind og åbne vores egen burgerrestaurant, og min bar, den hedder, eller restauranten, den hedder Svends Fuskebar. En burgerbar, så vi skal ind og lave en burger nu. Jeg har snydt lidt på forhånd. Jeg skulle lige vide, hvordan de her controls og sådan noget, de virker. Der er lagt de her papirer herude. Vi regner nok med, at der kommer omkring 18 stykker. Cirka der omkring, så jeg har lagt ud til det i hvert fald. Nu skal vi til at starte nogle bøffer. Jeg har allerede købt til at kunne gøre det. Så det er bare at lægge dem her i, og hvad gør man så? Så lægger man dem bare på. Bum. Så lægger man dem simpelthen bare på, og så må man jo så er det vist noget med, jeg har set nogle videoer med det her. Så skal de være 100%. Nu ved jeg ikke helt, hvordan man flipper. Den ser man. Okay. Der. Vend. Der. Five years later. Sådan der, okay. Man skal lige have tungen i munden her. Så de har vel også snart færdige, så vi lige lægge den her ned. Kan vi gøre det? Og så lægge sådan en der. Den er snart færdig, den her, så vi skal... Eller skal man gøre sådan her i stedet for? No one saw that. Damn. Nu ved jeg, det går ikke så godt med de her bøffer her. I may be blind. 100. Efter mindre problemer med Svend Eriks Burgerbar er vi nu tilbage igen. Så nu har vi 6, 12, 18. Bum. Så er vi altså klar. Lav din første burger. Tag et burger indpakningspapir og læg det på bordet. Ja, det har jeg gjort. Ja, så tager jeg bare lige den her op igen. Jeg har snydt lidt på forhånd. Lidt hint. Tag en burgerbolle og læg den... Okay. Det har vi... Jeg har lagt det herover. Lad os lige tage en af dem her ud. Og så lægge det der. Så har vi... Så det er bunden, man lægger her, ikke? Jo. Og så lægger man toppen der. Bum. Toppen. Vi laver lige klar lige til alle her. Bum. Læg den der, yes. Der. Det tager lidt tid at gøre sig klar her, men det er jo vel det værd. Vi får penge. Det er det eneste, vi ønsker i det her firma, det er penge. Kundeservice? Nej. Hvad er kundeservice? Er der nogen, der ved, hvad kundeservice er? Det ved jeg ikke en fløjtende om. Okay, ud med det her. Så har vi lige den sidste her. Hvor mange har vi nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det vil sige, at vi har 12 burger her. Ja, lad os bare lave resten her. Jeg ved nemlig ikke om... Ups. Og der. Yes, godt. Der er i hvert fald gjort klar til burgerne. Hvad står der så? Åbn restaurant og vent på din første kunde. Godt. Og det gør man så herovre ved det her skilt her. Bum. Så er der åben. Husk bare, at er åben, mand. Skål på det. Hi. Hvad så er mester? You want one here? Okay, en nummer 11. Ja. Så er det vist noget, man skal putte den her på her. Så stiller vi det her. Og hun skal have en hamburger. Det er bare en af de her patties her. Og så på der. Og så ovenpå. 1000 years later. Der. Og den på. Og så E på den. Og så er det nummer 11. Godt. Så lægger vi på. Bum. Og hvor hun sidder på bord nummer 11, det er det her bord her. Godt. Jeg ved ikke, om hun er glad for det. Jeg håber, hun er. Ja, vi har dig. Du skal også bare have et eller andet skide burger.
Der. Så det er sådan en der, og så er det den, bum. Og bare, ja. Der er ikke noget dobbeltlag eller noget, så det er jo fint. Nummer 17. Det er dem ved vinduet, er det ikke det? Jo. Yes, værs. Ja. Det er det der med servicen, jeg sagde der, det er... jeg vil ikke lige frem, fordi det er topservice. Jeg har bare tænkt mig at lægge den på bordet til ham. Ja. Skal vi lige lægge en med her på bordet her? Måske 2. Så lige kommer Rush lige pludselig. Okay, hun er lige kommet på arbejde. Hun skal eddermame bare en hamburger her. Let's go. Putter det her over siden her, så det ser lidt mere bedre ud. Okay, så hun skal bare have den der, og så skal hun have den der. Og så på. Den er klar. Det var bord nummer 7. Hun er simpelthen sammen med sin kæreste, tror jeg. Ming-Chi-Ling, tror jeg, han hedder. I don't know. Jeg ved det ikke, om det der, han hedder. Så kommer der en. Eddermame fart på, der har. Hvide bukser, mand. Damn, boy. Damn, boy. Hvad skal du have? Du skal bare have en hamburger, eller hvad? Han skal have en dobbelt. Dobbelt alarm. Den er ikke klar nu. Så han skal have 2. Vi er enige om det er dobbelt. Bum. Der er der bare. Sådan der. Bum. Og han sidder på nummer 2, det er lige derovre. Nu begynder alle at kende strukturen her. Bum. Værsgo, mand. Ja. Fortæl om den her burger bare til dine venner. Jeg ved ikke, hvor mange venner du har, men altså... I don't know. Så kommer der en kvinde, kan jeg se, fordi hun har en kjole på. Kom så. Jeg kan jo ikke stå her hele dagen, vel? Bum. Okay, klar. Du skal have en dobbelt også. Bruger nummer 6, hun kommer til at sidde dernede af. Det var da irriterende sådan der. Det var en dobbelt igen. Bum. På. Den er klar. Sidder på nummer 6. Jeg ved ikke, hvor de her kærester, de spawner henne, mand. Fordi vi ser kun en gå ind, og så er der lige pludselig spawner en kæreste ind. Jeg ved ikke, om de er kærester, eller om de er lidt mere venner med fordel. I don't know. Kommer hende her simpelthen. Hun er på mission, hende her. Er det Granny? Er det mormor? Kommer lidt i ansigtet. Hello, Mr. Ja, du skal bare have en normal. Du kan heller ikke æde mere end det. Ord nummer 1, det ved vi allerede, hvor er henne, jo. Bare en normal en. Jeg glæder mig til den dag, der er en, der skal have... Jeg glæder mig til den dag, hvor der er en, der skal have sådan 10 bøffer i, eller sådan noget. Eller det gør jeg faktisk ikke, fordi så har jeg lavet for lidt adios. Ja. Dry fruit senere, og noget sodavand, og lidt af hvert. Ja. Kom nu ind. Kom til papa. Kom til papa. Papa. Bum. Du skal have en helt normal en. Kedelig. You know what? It's kedelig. Bum. Der er styr på det her, Du er nummer 3, du sidder herovre. Og så kan jeg huske, at man også lige skal rydde op. Der. Så er det en her også. Der er flere hen ad rækken. Nej, der var nummer 17, det kan jeg også godt huske. Der kommer simpelthen ikke flere lige nu. Folk ikke, de er ikke så sultne. Vi er lidt nede på patties. Men hellere have lidt for mange end for lidt. Det kommer jo til at tage lidt tid, og så bliver kunderne ikke så glade, og... Det er jeg sådan set ligeglad med. Hello. Just at have en helt normal hamburger. Det skal du selvfølgelig få. Ja, flot.
Jeg ved ikke, er det 4 eller sådan noget, jeg er smidt ud nu, fordi jeg har lavet den der fejl der. Ja. Utroligt. Nummer 5. Det er dig. Værsgo. Og smid ud. Bum. Så er der er altså bare clean herinde. Jeg kan ikke se en krumme herinde. Så jeg kan ikke se en krumme herinde nu. Altså. Hey. Pinkhåret. Jeg skal bare have en normal. Hvor er I kedelige? Skal jeg have med 10 bøffer i? Normal, så det er bare 1. Bum bum. Kan man ikke bare smide den over bordet her, og så hele vejen her? Vi kan simpelthen niveau 2 her. Betyder det noget for mig med computeren her? Velkommen. Yes. Marked. Okay, det første niveau 3 for ketchup. Mr. Hoop, hvad er det? Okay, der kommer en mere her. Lad os se, hvad han vil have. Han skal bare have en helt normal en her. Sidder på plads nummer 1, det er meget fint. Bum. Bum, bum. Han har sin... Jeg skulle lige til at sige kæresten, men det er jo ikke kæresten, det der. Det er hans... Det kan godt være, han er lidt... Er der noget mellem jer to? Er der noget mellem jer to? Det ved jeg ikke. Altså, det skal de selvfølgelig selv om. Jeg skal ikke forstyrre dem i deres mad. Det er jo den bedste burgervare i hele byen, det her. Okay. Hello. Hvorfor skal de begynde at normale? Let me get some. Fastest leverance. Hvad var det? Nummer 12. Du er her. Har jeg egentlig ikke glemt at sende Jens Peter hjem? Så skal der bare håbe på, at det er timeløn. Det er også dumt at lukke køleskabet, det er også dumt. Okay. Kommer der flere? Kommer simpelthen en der. Og klokken er 21, og 21 det er der, man lukker. Og egentlig burde jeg bare lige sige, prøv her, jeg har ikke tid til dig. Men vi har stadig lige nogle burgerboller tilbage, som vi lige gerne vil af med. Hello, master. You want one hamburger? Det er kedeligt. Kun have hamburger. Let's go. Nummer 6, det er hernede i enden. Han har sin kæreste med. Jeg synes, de ligner hinanden alle sammen. Det er bare mig. Hvad skulle ham her? På BC eller hvad? Låser han. Det sløder. I don't wanna forstyrre your business, you know. Kom nu, mand. Der tager jeres penge nu. Gå ud af min kiosk. Jeg vil hjem. Ja, nu lukker jeg dørene. Farvel. Det kan måske ikke. Nej, okay. Fedt. Ja. Ja. Lad os afslutte dagen. Vi havde 12 kunder. Det vil sige 12 burger, vi skulle have lavet. Det er altid godt at lige have lidt ekstra bøffer. Tilfredse kunder 12. Wow. Ja. Vi er $46 i profit. Jyske dollars. Ja. Så endnu en dag. De kører sindssygt herude. Jeg tænker bare, at vi laver de der 18 burger der igen. Jeg tænker, at vi bestiller en af hver igen. Det så I selvfølgelig ikke, fordi der optød jeg ikke. Men lad os lige gå ind og bestille her. Så Jens Peter han kommer.
En af hver igen, tænker jeg. Det er jo ikke den her. Det var den der. Den der, yes. Ja. Og det her, det er der ikke noget ved. Nej, godt nok. Lad os købe det. Hello, Jens Peter. Se en hurtig leverance, og så havde det været på snor, sådan en gang været her. Så vi ikke kunne starte dagen i dag. Hello, mister. Det var ind i mig. Ja, ligeglad med mig. Han er ligeglad. Okay. Så hvad var det her? Det var de der papirer der. Okay. Lad os lige tage dem herover. Lige til at starte med. Jeg mener det er 2 eller sådan noget, jeg skal bruge. Men lad os lige... sådan der. Lad os lige putte begge 2 derover, så vi får brugt dem først. Så tager vi den her. Og den herover. Med ud. Man kan faktisk løbe. Det tror jeg ikke, man kunne. Så tager vi det hele her. Kommer til at skulle bruge mere burgerboller, så det lægger vi altså også bare lige ud. Der, super. Lige her, og så slukker vi lige for ham. Ind. Og ind. Bum. Bare lige have den der dør åben, det er fint. Bum. Så skal vi lægge de første 12 på. Vi laver lige lidt mellemrum, men så jeg kan nå at reagere på tingene. I sådan en. Det er jo ulige antal, det kan vi ikke have. Det kan vi altså ikke have. Bum. Bom. Burgerkonkurrencen. Læg den der. Vær klar. Så tage op imod den. Okay. Så vi har 9 nu, så skal vi have 9 mere, ikke? Ja. Sådan. Så har vi 18 bøffer igen. Simpelthen. Så skal vi have lagt det her ud. 16. 17, 18. Altså hvis man ikke har lært det til, så får man i hvert fald lært det nu. 18 bøffer. 18 papirer. Vi er klar på det værste. Der er ikke noget ekstra til i dag, vel? Det tror jeg ikke, der er. Vi kan lægge nogle af de her bakker op, sådan at vi ikke har alt for meget at skulle tænke på her. Okay, vi åbner for baren nu. Nu begynder jeg altså bare at kalde det en bar. Det er jo en burgerbar, men altså, det er en fuskerbar, det her. Kvalitet. Kvaliteten er top. Men service og sådan noget, det skubber vi altså lige væk. Hey. Hello, mister. Jeg skal have lidt... Du skal have en hamburger, tror jeg det var. Ja, nu kigger vi lige, om det var en hamburger. Det var det. Og vi har ikke engang puttet boller nu. Det er rookie mistake. Nu går det helt selvsving her. Bum. Jeg tror ikke, han behøver at putte det på. Men nu må vi se. Jeg sidder herovre. Undskyld. Ja, er du en... Du er en hund. Okay, godt. Ellers så er der alternativ måde. Hvis man ikke kan finde ud af, om det er en hund eller han, så er der alternativ måde at finde ud af det på. Hvad skal du have? Skal have en hamburger? One single one. Den er ikke klar nu. Bum. En hamburgers. Det går der. Klar. Simpelthen, jeg er så hurtig. Værsgo.
Jeg kan ikke forstå, at min popularitet den ikke er gået op endnu. Altså. Er det kun 5-stjernet review simulate på den her bar her? Eller hvad? Om når du går langsomt. Du går langsomt. Hi. Okay, du skal simpelthen have en dobbelt hamburger her. Stor bestilling, stor bestilling. Alarm, alarm. Ja, flot. Gør vi lige. Ja, det var ikke så godt. Så. Men det her det er endnu bedre. Bum, bum, bum. Færdig. Og ud. Den er klar. Ja, det ved jeg godt. Det er sjovt nok bare et stykke bæksen, så jeg ved godt, om de er klar eller ikke klar. Ja. Det koster os lige 1 popularitet. Jeg kunne faktisk have fået 2 mere popularitet, men så skal du virkelig bare, altså du skal lave burgeren på forhånd. Det har jeg jo ikke her. Nej, det har jeg ikke. Lad os lige få sat nogle flere op her. Du bor på nummer 16. Ja, det er godt med dig. Du skal bare have en almindelig. Det var det, jeg blev lidt skuffet over, han skulle have en almindelig. Men lige kom på arbejde, skal han kun have en almindelig en. Hvad er det for noget? Jeg lige at tjekke efter. Jeg har lavet burger, om det virkelig var en almindelig. Okay, du har simpelthen selv smidt skrald ud, eller hvad? Eller du ikke? Gode kunder, gode kunder. I skulle have et tip. Tip. Der nu kommer Mr. Morning Man, han kommer ind nu. Han skal have en dobbelt hamburger. Hello. Ja, det er jeg, men jeg kender mine kunder. Ja, det var ham, der var der i går, tror jeg. Jeg ved det ikke. Okay. Først burgerbolle, boom. Han skulle bare have en dobbelt. Jeg skulle lige til at give ham normal, men det er fint nok. Yes. Bruger nummer 11, det er jo herom. Hello, mister. Hello. Jeg føler faktisk, det går ret godt i biksen her lige nu. Jeg håber også, at kunderne de føler, at det bare kører herinde. Altså, der er bare styr på det. Hello. Kun gode ordre, jeg har leveret indtil videre. Altså, jeg er professionel, altså. Klarer det her på egen hånd og sådan noget. Meget ansvarlig. Meget ansvarlig. Ja, meget god til at spille her. Godt. Jeg troede lige, han skulle tage en dobbelt hamburger, men ja, jeg har bare styr på de ordre her. Jeg kigger en gang, og så er det bare, bum, så laver den bare. Og så er den ude på 2 sekunder. Hvad så, mister? Hi there. En almindelig, det undrer mig sgu heller ikke rigtigt, du skal have en almindelig her. Bum. Jeg ved ikke, om det er dumt, at vi tager for begge poser her, fordi de bliver sikkert bare smidt. Nej, det gjorde de ikke. Det gjorde de jo ikke. Yes, bord nummer 8. Værsgo. Er du ikke snart færdig, eller hvad, med din dobbelt hamburger? Jo, det var dig, du skal have en dobbelt, ja. Det er single. Det er en single. Ja. Jeg har styr på det. Bum. Ja, men ellers så skinner solen over den bedste bar i byen her. Og jeg føler også de handicappede ind her. Ja, du skal i hvert fald lige have lidt hjælp. Ja, godt. Hello. Nå, hvad skal du have? En dobbelt, eller hvad? Ja, jeg tror lige, du har en dobbelt, du skal have. Jeg er skuffet. Jeg er skuffet i denne sag. Okay. Der, og du skal bare have en almindelig, for jeg var skuffet. Bum. Nej, jeg kan ikke smide den igennem væggen, det kan jeg ikke. Bum, niveau op. Okay, så skal jeg til at ketchup nu. Men kan de bestille med ketchup nu? Jeg håber ikke, de kan. Fordi så det vi gør, det vil være med at tage imod ordren, indtil vi har fået det der ketchup hjem. Hello. Okay, det kan de ikke. Tror jeg ikke. Eller så gad hun i hvert fald ikke lige ketchup i dag. Hun har ikke lige ketchup på mig. Burgerbolle, bum. Det var bare en hamburger, ikke? Ja. Stop der. Klar, yes, godt. Number 9. Værsgo. Tak for pengene. Kom gerne igen og giv mig jeres penge.
Jeg tager ikke imod bestillinger med ketchup. Jeg ved godt, han vil gerne have ketchup om der. Det vil han ikke. Okay. I respect that. Det var bare en almindelig hamburger, ikke? Burgerball, bom. Bom, bom. Der er så styr på det her. Nummer 1, han er selvfølgelig her. Nu, det giver ikke nogen mening. Så er en jakkesæt, der sidder der en i arbejdstøj. Ja, vi kan lige rode den der op. Så vender vi på Ahmed her. Hello. Han skal bare have en normal her. Bom, bom. Nummer 6. Jeg gider ikke at kigge igen, om det er en hamburger eller hvad det var. Nu leverer han bare og tænker... Ja, det var den. Og se, 98 popularitet. Fordi jeg kiggede igen. Jeg kiggede, så har jeg kun fået 97. Det er kvaliteten. Du skal have 2 patios. Du skal have en dobbelt. Den skal du så få. Og nu begynder vi at lave på bøffer her. Klokken er også 21, så det er lige meget. Så laver vi altså bare flere. Det går nok. Jeg kan rigtig godt lide det der. Det er godt. Godt. Der var den her. Og så er der altså ikke flere bord. Så venter vi bare på, at nu lukker jeg altså butikken. Jeg lige tager spise færdig, og så kommer væk herfra, fordi jeg skal faktisk hjem. Jeg skal hjem med det samme. Boom. Endnu en succesfuld dag. Jeg har styr på det her i Bixen. Let's go. Afslut dagen. Det kan jeg måske ikke, eller hvad? Hallo? Er der et eller andet, jeg mangler? Jeg har lukket Bixen. Hvad mangler jeg? Mangler jeg på den her herovre, eller hvad? Hvad er der mangler? Jeg forstår ikke helt, hvad jeg mangler. Yes. Sådan. Vi havde 12 kunder igen, og alle var tilfredse med deres ordre. Vi gik i niveau. Boom, og vi har ketchup. Afslut dagen. Det var så vores første episode herinde fra Burgerbaren her. Fuskerbaren, eller hvad man nu vil kalde det. Det er der super meget pris på, at I har set den her video her, og håber, I vil se næste. Hvis du kunne lide videoen, så gå ind og like og subscribe. Det koster ikke noget. Det koster kun din tid. Og så håber jeg i hvert fald, at vi ses i næste video. Yes. Adios.